kan bare vælge noget... Jeg skal lige teste. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Hvor kommer den fra? Ja, halløjse. Så er vi ude i parken i dag for at lave en reaktionsvideo. Jeg er dansker i dag. Fordi jeg er dansker i dag. Ja. Ja, i dag er vi sammen med Tai Si, Mr. Number 9 United fan. Nej, undskyld mig. Newcastle United for at være specifik. Det er den rigtige United, man skal sige. De andre United kan vi ikke lide. Vi kan lide Newcastle United, ikke Manchester. Og Liverpool selvfølgelig. Nej ja, vi skal lave en reaktionsvideo på nogle danske sange. Er det ikke rigtigt? Jo, et eller andet. Det er lige præcis det. Ja, så nogle danske sange. Måske det bliver random, måske det bliver bare nogle vi allerede kender. Er det rigtigt, Thijs? Jo. Men vi ser lige, hvordan det bliver. Hvad er det her? Du har Newcastle Brown, Newcastle fucking beer. Man, det is moving different. Så er vi done med i dags, videoer. Jeg fik sådan nogle fancy ting her på Thijs, ja. Og han tvang mig til at snakke dansk i dag, fordi vi er i Danmark. Kan du tro på det? Ja. Han er stor Newcastle-fan, og så nu skal Newcastle til at spille, så vi siger tak for i dag. Kampen er vigtigere. Forstår du? Forstår du? Premier League. Nej. Men ja, jeg vil også gerne sige tak, og så ses vi næste gang. Hvad siger du, Thijs? Ja, han venter bare. Hvad siger du til det? Hej. Ja, du siger hej og farvel. Bye bye. Vi ses næste gang.